der udskrev Styrelsen for Videregående Uddannelser en prisopgave med gode historier fra unge, der har været afsted i udlandet og er på en erhvervsuddannelse. Det var der 116 elever, der bidrog med deres erfaringer, og på baggrund af dem er der blevet udvalgt 5, som vi kommer til at høre om lidt. Det har kunnet lade sig gøre med de priser, der skal uddeles, fordi arbejdsgivernes uddannelsesbidrag, som administrerer ordningen, PIO-ordningen omkring praktik i udlandet, har været med til at støtte det her initiativ. Og der ligger også en publikation, der præsenterer de unges praktikophold, som er absolut værd ikke bare at læse, men også dele med mange andre. Og det, der jo går igen, det er, at det udover, at man får en ordentlig portion faglighed med, fordi sådan er det, når man skal sætte sin egen faglige viden i spil, når man kommer ud til andre lande, skal sætte sig ind i andre måder, hvor man arbejder med faget på, andre kulturer, sprog, et andet sprog. Det udvider ens egne horisonter, og forhåbentlig udvider man også dem, man kommer i praktik på, deres horisonter lidt. Og det er jo det, vi har brug for med de unge mennesker, som vælger i virkeligheden alle uddannelser, og derfor er internationalisering og muligheden for at tage en del af sin uddannelse i udlandet rigtig nyttigt for alle unge. Men igen, med en særlig vægt her på erhvervsuddannelserne, det er jo det, vi efterspørger, at vores medarbejdere skal kunne på fremtidens arbejdsmarked, og det, som i øvrigt danske unge er rigtig gode til på arbejdsmarkedet, det er med en dyb faglighed, gode evner til at samarbejde, være åben over for at sætte sig ind i andre måder at gøre ting på, og med stærke personlige forudsætninger for at få det bedste ud af samarbejder på kryds og tværs. Og det betyder jo, at vi får nogle rigtig dygtige, globalt orienterede unge, med rødderne solidt forankret i dansk uddannelsestradition, og som ikke er bange for at både dele og lære af andre. Og det er det, som vi skal hylde med prisuddelingen her. Og det er de udvalgte 5, som bliver præmieret. Det er sket sammen med Styrelsen for Videregående Uddannelser, sammen med Undervisningsministeriet og sammen med Danske Erhvervsskoler. Jeg synes, vi skal klappe dem herop en af gangen. Tina Rolle, og så får vi Simon Strømgaard og Roy Bianco. Nu hørte de måske, at jeg sagde, at der var 5, der får en pris. Det er der også. Der er 2, der ikke er til stede. Men her der har vi både første præmien og så en delt anden præmie. Tina er nu færdiguddannet som kok og arbejder for Novo Nordisk og har fået førsteprisen her, og jeg synes, vi skal give hende en kæmpe stor hånd. Ja. Tillykke. Værsgo. Så er vi nået til den delte anden præmie, og derfor er det selvfølgelig også i helt tilfældig rækkefølge, som vi nu giver den delte anden præmie. Den første anden præmie, der er på 4.000 kroner, den tildeles Roy Bianco. Her. Han skal også lige have en hånd. Tillykke. Så vi nåede til den anden præmie. Og den er også på 4.000 kroner, og den tildeles Simon Strømgaard. Tillykke. Det er sådan, at der er 2 præmierede elever, som ikke har mulighed for at være til stede her i dag. Hvorfor, tænker I? Ja, det er selvfølgelig, fordi de er i udlandet, så de har ikke kunne være her. Men de skal have et par ord med på vejen. Den ene, det er Thomas Rasmussen. Han får en tredje præmie på 2.000 kroner. Og den anden tredje præmie, den går til Lise Rix. Et stort tillykke også til hende, og et stort tillykke ikke mindst til jer.